Hej og velkommen til gudstjeneste i Odense Vineyard. Nu er det simpelthen blevet søndag igen, og vi skal have gudstjeneste sammen, og det glæder vi os mega meget til. I Odense Vineyard så er vi er ret pjattede med lovsang, og det er også det, vi skal til lige om et øjeblik. Og det er vi af flere årsager. Først og fremmest fordi, at Gud han bare virkelig fortjener vores lovsang, men det er også på mange måder for os en måde at møde Gud og lovsang kan hjælpe os til at sætte ord på nogle af de ting, som vi føler eller oplever. Det kan hjælpe os til at se mere af, hvem Gud er, og hvem vi selv er, og hvad det er, som Gud han har gjort for os. Så det skal vi til lige om et øjeblik. Og det er jo lidt anderledes de her dage, hvor man sidder derhjemme, så hvis man synes, det er lidt akavet, så kan man jo lige skrue lidt ekstra højt op for tv'et, og så vil jeg bare opmuntre jer til at engagere jer og være med i lovsangen, synge med, og der er jo ikke nogen opskrift på, hvordan det ser ud, så man kan bare sidde og slappe af i sofaen med lukkede øjne, eller man kan stå med løftede arme, eller man kan ligge på sine knæ, eller strække armene ud og bare tage imod. Der er ikke nogen opskrift, og det er bare at gøre lige præcis, hvad I føler for. Og I kan jo gøre ligesom, hvis I havde været i en kirke, og hvis I ikke har været i en kirke og oplevet lovsang før, så bare slappe af og nyd det. Ja. Nu vil jeg bede, og så skal vi lovsynge lidt sammen. Kære far, tak, at vi kan komme her, og vi kan møde dig, og at vi kan møde dig lige præcis der, hvor vi er, i vores sofa, i vores seng eller ude i skoven. Tak, at du er med. Jeg beder om, at du må sende din ånd til at være i stuerne og herinde og i soveværelserne, og der, hvor vi er især lige nu. Ja, tak, at du ser os, og du elsker os, og du kender os. Vi ønsker bare at lovprise dig mere. Amen. Jesus, when you walk into
Gud, fordi at du er en kærlig Gud, og at din nåde, den bare overvinder al synd og al dumhed, som vi bare render rundt og laver nogle gange. Tak, fordi du er så stærk, og at du er nok. Amen. Yes. Endnu en gang, mega meget velkommen til, hvis nu at der skulle være nogen, der støtte til under lovsangen. Jeg håber, I nød det. Det gjorde vi i hvert fald, tror jeg godt, vi kan skrive under på. Som jeg sagde før lovsangen, så er vi her i Odense Vineyard mega pjattet med lovsang. Og det er vi blandt andet også, fordi at det er bare en af mange måder, hvor et mennesker får lov til at møde Gud, og nogle gange for første gang. Og det elsker vi at være en del af, og vi elsker at kunne facilitere det. Og det er det, vi drømmer om her i Odense Vineyard, at vi kan være et sted, hvor folk får lov til at møde Gud, får lov til at lære Gud at kende, og bare være på en rejse med ham, og hvordan det ser ud. Og det er også noget af det, vi rigtig gerne vil i Odense Vineyard, at vi kan vandre sammen, uanset hvor vi er henne i vores tro, eller mangel på tro, eller lyst til nysgerrighed på tro. Og det bruger vi blandt andet vores netværksgrupper til.
Og vores netværksgrupper er grupper, som normalt mødes vi jo fysisk og har tid sammen i bønnen, i lovsang. Vi har snakket om, hvor vi er henne og hvad vi tænker om alt det her med tro. Og lige nu så mødes vi online og gør egentlig meget det samme i det omfang, vi i hvert fald kan. Så jeg vil bare mega meget opmuntre jer til at finde en netværksgruppe, gå ind på hjemmesiden og læse noget mere om, hvad det er for noget og hvad for nogle forskellige grupper vi har. Så har vi også startet noget alternativ kirkekaffe fælles gåtur her om søndagen. Så i dag kl. 13, så kan I mødes med Monika og Donny nede ved Munke Mose ved broen. Og man kan købe en kop kaffe hos Nelles, og ellers så kan man gå en tur og have lidt fællesskab og snakke med nogen her fra kirken af. Så gør endelig det. Og så i aften kl. 8, så har vi, det er noget nyt, vi skal prøve, så det er mega spændende. Vi skal prøve noget, der hedder Watch Party, hvor man altså ser den her serie, som hedder The Chosen. Det er en serie om Jesus, og dengang han gik her på jorden. Så den kan man altså se sammen, og man kan se hinanden, og man kan høre hinanden og småsnakke på sin computer. Man kan også slå det fra, hvis man ikke vil det. Jeg kender ikke så meget til teknikken omkring det, men det er der andre, der gør i aften. Så der er en kode, og det er Odense Vineyard. Skal gerne bruge en computer, og så skal I helst bruge browseren, der hedder Chrome. Det er den, der fungerer bedst. Og log endelig på i god tid, så vi har tid til at finde ud af alle de der teknikaliteter og sådan noget. Så har vi jo også vores kære bønderum, som I jo måske har læst en masse om på Facebook, eller hørt om til nogle af de andre gudstjenester. Det er altså stadigvæk åbent, så man kan gå ind på odensevineyard.dk/bed, og så kan man booke en tid, en time, 2, 7, 8, hvor mange man nu har lyst til, og så bruge tid ind i det her bønderum, og det vil jeg altså også bare rigtig gerne anbefale. Så gør endelig det. Det er en oplevelse. Så skal vi også se en video nu fra Mission Gave, så den kommer her. Hej, jeg hedder Marie. Og jeg hedder Trine. Og vi vil gerne snakke om Mission Gave. Først jeg vil gerne sige tak for den store opbakning omkring jul, hvor vi fik lov til at hjælpe mange familier med at købe ind til julegaver. Og det var helt fantastisk, at så mange kunne være med til at donere og hjælpe med at købe ind. Så tusind tak for det. Men nu er julen overstået, og nu går vi videre til den daglige dag, og der er stadigvæk fødselsdag, der sker. Og det vi drømmer om som kirke er, at vi kan være en fællesskab, der bakker op på folk i vores netværk, så at de har det måske lidt nemmere. Dem, der trænger til lidt støtte i hverdagen, så at deres børn kan få lov til at have en rigtig god fødselsdag. Så det er bare en lille drøm, at vi har som kirke at kunne hjælpe familier med. Og det vil vi gerne gøre igennem Mission Gave. Måden det foregår på er, at hvis du selv er en forælder, der bekymrer dig for, hvordan du skal få råd til en gave, der vil gøre dit barn glad, eller hvis du kender en forælder, der har den bekymring, så skriv til missiongave@vineyard.dk. Så kommer du i kontakt med mig eller med Marie, og så finder vi ud af, hvordan vi sammen kan få købt en gave til det barn. Og du kan være med på tre måder i Mission Gave. Den ene er det her med at spotte ud i dit netværk, hvem har behov, eller hvis det er dig selv. Den anden er, at du kan simpelthen få den glæde at blive personlig shopper. For hvis du er i en situation, hvor du har måske tiden, men du har ikke en masse penge at give, så kan du være med til at købe de her gaver og måske levere dem til dem, som har behovet. Og den sidste, det er, hvis du har penge at give af, at du kan være med til at give via kirkens mobile pay-nummer. Så skriv til missiongave@vineyard.dk, hvis du har ønsker til dit eget barn eller kender nogen, der har behov. Hej, jeg hedder Marie. Ja, det er jo bare et skønt initiativ, så støt endelig op omkring det i det omfang, I nu har mulighed for. Så har vi jo også Sommercamp. Og i år så bliver det simpelthen intet mindre end herhjemme i Danmark, i hvert fald for os danskere. Så sæt kryds i kalenderen i uge 29, ligesom det plejer. Det er fra den 18. til den 24. juli. Og det kommer til at foregå i Mariager. Og det er, jeg har boet i 5 km fra Mariager i et år, og det er et fantastisk område. Altså så skønt, også naturmæssigt. Så hvis man nu godt kan synes, det er lidt overvældende med alle de der mennesker, så bare tage med for naturens skyld og gå nogle gode ture og stadigvæk høre nogle fede taler og alt sådan noget. Men det kan altså varmt anbefales.
Der kommer til at være værelser, man kan booke. Man kan også campere, hvis man er mere til det. Der bliver mulighed for lidt af det hele. Og der kommer mange flere informationer løbende. Så følg med her til gudstjenesterne og på Facebook og hjemmesiden. Der skal også nok komme noget mere info der. Men først og fremmest, så sætter i hvert fald kryds. Det bliver mega godt. Sidst men ikke mindst, så har vi jo stadig udgifter som kirke til løn og husleje, el og vand og varme og alle de der kedelige ting. Så hvis man nu har nogle penge, der brænder i lommen, eller bare har lyst til at give lidt, så kan man jo gøre det på MobilePay, eller man kan oprette en betalingsserviceaftale, og så kan man give månedligt. Det er vi i hvert fald meget taknemmelige for. Nu skal vi have en tale fra ingen mindre end Thomas, vores præst. Tusind tak, Elisa, og godt at se jer derude, vil jeg have sagt. Jeg tror, at vi er mange, der glæder os til, at vi kan se hinanden igen her snart. Foråret er på vej, og skal vi ikke bede for at krydse fingre for, at der ikke går alt for mange uger, før vi kan gøre det her sammen, alle sammen igen. Det håber jeg virkelig rigtig meget. De sidste par måneder, der har vi snakket rigtig meget om bøn her i kirken, og vi har senest også haft en hel uges 24-7 bøn, hvor vores kirke bad 167 timer i træk inde i vores lille rum herinde ved siden af. Og vi tror på, at Gud han jo hører vores bønner. Vi tror på, at verden bliver forandret, når vi beder. Og det har vi også set nogle eksempler på her på det sidste. Det mest sådan lysende eksempel, det var nok det her med bedst til test for Vollsmose. Jeg ved ikke, om I ved det, men i den uge, hvor vi bad, der var Vollsmose jo pludselig i nationale medier konstant, fordi der var så mange, der blev smittet, og historien var ligesom, folk vil ikke lade sig teste, og folk er bare ligeglade, og der kørte historier om, jamen folk i Vollsmose, de ved slet ikke, at der er et smitteudbrud, og det var, hvis man kiggede avisoverskrifter og kommentarer, så var det noget, ordlyden var sådan her, luk Vollsmose ned. Det var cirka det, der var historien midt i denne uge. Og i den her uge, der har vi været rigtig mange, der har bedt for Vollsmose hver eneste time i døgnet herinde i rummet. Og bare 4 dage senere, om søndagen, den dag vi sluttede, der var overskriften i avisen sådan her. Det var, Vollsmose blev Danmarks mester i test. Og bedst til test blev sådan et hashtag, der røg ud på de sociale medier. Og pludselig så var historien en helt anden. Og jeg synes bare, vi ved jo, at der selvfølgelig er rigtig mange dygtige mennesker, og mange frivillige, og mange, der har taget fat, altså, men vi tror på, at vores bønner har hjulpet med. Vi tror, at det har hjulpet med til også at ændre historien, ikke? Fordi Gud, han arbejder, når vi beder. Så vi har hørt mange andre fantastiske vidnesbyrd også her på det sidste omkring bøn. Men sandheden er nok også, i virkeligheden, det skal vi huske, at mange af bønnesvarene, som vi får, dem finder vi måske aldrig nogensinde ud af. Når vi beder, så sker tingene ofte i det skjulte. Det kunne være ulykken, der ikke sker, eller andre ting, som vi beder om. Vi måske ikke ved, at Gud han har handlet i. Jeg ved ikke, hvad dit eget forhold til bøn det er. Men hvis du nu har det sådan, at bøn det er måske noget, der klinger lidt kedeligt. Det er noget, du synes er svært, noget, du synes er tungt. Så vil jeg i dag foreslå dig 3 bønner, som kan sætte ild og passion i dit liv, og give dig lyst til at bede noget mere. Det er 3 bønner, som min erfaring er, at Gud han næsten altid svarer. Og de 3 bønner, jeg vil dele med jer, det er nogle bønner, der er inspireret af en bog, som jeg er i gang med, og jeg vil bare varmt anbefale, jeg får lige en slide op med den her, en bog, som hvis du tænker, det er spændende det, jeg snakker om i dag, så få fat i den bog her, Dangerous Prayers, af en præst, der hedder Craig Groeschel. Og så læs noget mere om det. Den kan fås både på bog og e-bog og lydbog og TikTok og Dropbox og alt det der. Så det er bare at gå ind og finde den. Fordi for mange af os, så har vores bønner alt for længe lyttet sådan noget i retning af, åh Gud, hjælp mig med min dag. Velsign dit og dat. Velsign den her situation. Pas på os. Pas på min familie. Og en bøn for den arm, hjælp min mormor, som har det svært, osv. Og det er alle sammen gode bønner. Men hvis vi beder dem hver eneste dag, og det er de eneste bønner, vi beder, så tror jeg godt, at bøn kan blive ja, det her lidt kedelige. Ikke? Altså, det bliver sådan lidt intetsigende. Så de 3 bønner, jeg gerne vil dele med dig i dag, det er det, jeg vil kalde for farlige bønner, ligesom Craig Groeschel, han kalder dem.
Bønder, der kan vende op og ned på dit liv. Bønder, der kan sætte dit liv ind på den her eventyrlige og spændende plan, som jeg er sikker på, at Gud han har for dig. Og de tre bønder, som jeg vil hjælpe dig med at bede dig af, det er de her tre bønder. Den første, det er, rensag mig. Den anden, det er, bræk mig. Og den sidste, det er, send mig. Eller på engelsk, search me, break me, send me. Og jeg vil bare sige, inden jeg går videre med at læse teksten til i dag, hvis du gerne vil fortsætte en komfortabel, ukompliceret livsstil, hvor du selv har kontrol og ikke lader Gud få mere plads i dit liv, så skal du for alt i verden ikke bede de her bønner. Men hvis du længes efter mere Gud og mere eventyr, så prøv at lytte efter her de næste minutter. Vi skal læse tekst fra Lukas 9, bare nogle korte vers, hvor Jesus han snakker til sine disciple fra vers 23, der står sådan her. Og henvendt til alle, sagde Jesus, hvis nogen vil følge efter mig, skal han fornægte sig selv og dagligt tage sit kors op og følge mig. For den, der vil frelse sit liv, skal miste det, men den, der mister sit liv på grund af mig, skal frelse det. For hvad hjælper det et menneske at vinde hele verden, men miste sig selv eller bøde med sig selv? For den, der skammer sig ved mig og mine ord, skal menneskesønnen skamme sig ved, når han kommer i sin og faderens og de hellige engles herlighed. Sandelig siger jeg jer, nogle af dem, der står her, skal ikke smage døden, før de ser Guds rige. Amen. Jesus han siger de her ord til sine disciple i sådan en del af en længere samtale, og det han er i gang med, det er at træne disciplene og træne dem til at følge efter ham og til hvordan de skal gå videre med budskabet, også når Jesus ikke er her mere. Så han har allerede på det her tidspunkt sendt dem ud, hvor han sender dem ud til landsbyerne for at fortælle om Guds rige. De har kort forinden overværet bespisningen af 5.000 mennesker med bare lidt brød og fisk. Og de er sådan måske begyndt at forstå en lille smule af, hvem Jesus er. I hvert fald, at han er specielt ham her, Jesus. Der er noget særligt på færde her. Og så kommer den her tekst med at tage vores kors op. Og det er en rigtig, rigtig kendt tekst, som du sikkert har hørt før, uanset om du er vant til at gå i kirke eller ej. Men vi kan godt lide at manøvrere en lille smule udenom den her tekst. Altså vi kan godt lide sådan måske at, eller også måske sådan ramme den ind på en måde, så den får sådan en god og tryg metaforisk betydning for os. Fordi der er ikke nogen af os, der for alvor tænker, at vi skulle have et kors op på ryggen og nogle navler. Og så vi kan godt lide det der med at miste livet og sådan noget. Ja. Altså, vi prøver sådan at få det bedste ud af den, eller også så går vi lidt udenom, ikke? Men det Jesus han egentlig siger her, han siger flere ting i de her meget, meget få sætninger. Det første han siger, og det er sindssygt vigtigt, inden vi går videre med noget af alt det andet, jeg vil sige, det er, at han siger, det er fuldstændig frivilligt, om du vil følge efter Jesus. Det er totalt frivilligt, hvis du gerne vil følge mig, siger han. Hvis du gerne vil følge mig, så kommer dealen her. Med andre ord, vi vælger selv, det er vores helt eget valg, om vi vil følge efter Jesus eller lade være. Men hvis vi gerne vil det, siger han så her er dealen. Der er ingen, der tvinger dig, men hvis du siger ja, så er det her, det går ud på. Og så siger han så de her ting. Så siger han, hvis du vil følge Jesus, så kræver det fuldstændig, total, 100% commitment. Og det forklarer han ved at sige det på den her måde. Han siger for det første, at vi lever et liv, der ikke er centreret om os selv. Hvilket er det fuldstændig modsatte af, hvad vores verden omkring os siger. Alt i vores verden skriger, at vi skal være selvcentreret. Men han siger, at vi skal leve et liv, hvor det ikke er mig, der er i centrum. For det andet siger han, at vi skal leve et liv, hvor vi dagligt skal dø fra os selv. Vi skal dø fra vores behov, de ting, vi gerne vil, vores længsler, vores ting, vi begærer, ting, alt det der, det skal vi dø fra hver dag. Og så siger han så tre, som om det ikke var lidt det samme, at vi skal adlyde
Jesus i alle ting som vores Herre. Det er delen. Og han siger ikke bare det der med, at husk, at en gang imellem, så skal du tage dit kors op og også bære nogle af de her byrder. Han siger, at du skal dagligt tage dit kors op. Dagligt. Og jeg synes, det der er slående, og grunden til, at jeg har valgt den her tekst, den siger ikke så meget om bøn egentlig. Men det, der er ved de her ting, det er, at det står så meget i kontrast til mange af de bønner, vi beder til daglig. Som mest handler om, hvad Gud kan gøre for os. Ikke? Som handler om, at jeg har brug for hjælp her, Gud, eller vil du ikke gribe ind der, Gud? Og jeg tror også, at på mange måder står det også i kontrast til det liv, vi lever mange af vores dage. Ikke? Der er en kontrast her. Der er noget, vi siger, hov, er det sådan, jeg plejer at gøre? Så med de her ord som baggrund, så vil jeg prøve at fortælle om de her tre bønner, som jeg tror vil hjælpe os med at følge Jesus på den måde, som han rent faktisk kalder os til. Og den første bøn, det er bøn, ransag mig, eller på engelsk, search me. Og det er en bøn, hvor vi beder Gud om at se vores tanker og motiver efter i sømmene. Det er en bøn, hvor vi beder Gud om at vise os de ting i vores hjerte, som ikke er præget af hans kærlighed. Fordi der er ikke nogen, der er bedre end os selv, til at overbevise os selv om, at de ting, vi gør og siger, selvfølgelig er med gode intentioner. At vi selvfølgelig er gode mennesker, og de ting, vi gør, alle sammen er for det bedste for andre mennesker. Så det er vi rigtig, rigtig gode til. Vi er rigtig gode til at bortforklare ting. Vi er rigtig gode til at tage ting, som ikke er i orden, og bortforklare dem, eller ligesom rationalisere dem. Vi er rigtig gode til at opbygge et urealistisk, positivt billede af os selv. Sådan er vi bare som mennesker. Der er ikke noget specielt i det. Men vi har simpelthen brug for Guds lys til at se vores sande jeg. I Salmernes bog, der siger kong David sådan her til Gud. Salme 139, han siger, ransag mig, Gud, og kend mit hjerte. Prøv mig, og kend mine tanker. Se efter, om jeg følger afgudsvej. Led mig af evighedsvej. Så når jeg beder bønnen ransag mig, så lægger jeg mig faktisk op på Guds operationsbord. Og så siger jeg, vil du ikke vise mig, hvad der er i mit indre? Træk det du frem, som jeg har brug for at se. Så kan vi pludselig se, måske, nogle af de ting, vi ikke så før. Noget af vores synd, noget af vores bedrag, svagheder eller vores mangelfulde intentioner. Gud, han viser os noget af det, der er inde i. Og det her, det er jo ikke behageligt, vel? Det er det bestemt ikke. Det kan faktisk være meget smertefuldt. Når Gud nogle gange viser det, ikke så længe siden jeg var ude at gå og bede, og Gud han pludselig viste mig nogle ting, som jeg var nødt til at bede et andet menneske om tilgivelse for. Og sådan 4, 5, 6, 7 ting, hvor jeg bare måtte, åh, okay. Og det var bestemt ikke sjovt. Det var meget ydmygende. Men ved at gøre det her, så kan vi samtidig tage imod Guds tilgivelse. Vi kan tage imod hans helbredelse. Du kan ikke blive helbredt, hvis du er in denial. Det kan du ikke. Så kan Gud ikke arbejde med dig. Men vi kan, når vi får set de ting, som er i vores liv, så kan vi lytte til hans instrukser. Vi kan få hans hjælp til, hvordan vi får luet ukrudtet ud af vores hjerte og kommer til at leve et meget bedre liv. Det kræver et kæmpe mod, og det kræver en enorm tillid til Gud at bede ransag mig. Men jeg har nævnt det flere gange på det sidste, at tro, i Bibelen så burde ordet tro skiftes ud med ordet tillid, fordi det er det, det drejer sig om. Har du tillid til Gud, til du kan lægge dig op på operationsbordet og sige, vis mig min svaghed, Gud. For det kræver, at du virkelig tror på, at Gud han vil dig noget godt. At der er en mening med det, at han ikke bare fordømmer dig og peger fingre af dig, men at han vil dig, han vil vise dig de her ting for din skyld. Og han tager imod dig, uanset hvad han finder. Så den her første bøn, den er vildt udfordrende, men den næste bøn, den er vildere, og den er farligere. Og den har jeg kaldt
bræk mig. Det lyder lidt mærkeligt. På engelsk, break me. Jeg har også tænkt, man skulle kalde den knæk mig, eller ja, sønderknus mig, siger Ivan. Men den her bøn, den strider mod alt, hvad der er naturligt for os. Alt, hvad der er gængs tankegang for vores liv. Fordi det, vi er vant til, det er, at vi for alt i verden vil prøve at undgå alt, hvad der hedder smerte. Vi vil gerne undgå alle former for brudhed i vores liv. Ikke? Det vil vi undgå at gå ind i. Smerte og modgang, det er de onde ting, som vi gerne vil, at Gud han skal bevare os fra. Så når man beder bønnen, bræk mig, hvad er det så, vi prøver at gøre? Sandheden er, tror jeg, at vi kan ikke følge efter Jesus og samtidig undgå smerte og modgang. Det siger jeg lige igen. Jeg tror ikke, vi kan følge efter Jesus på en autentisk måde og samtidig undgå smerte og modgang. Det er der intet i Bibelen, der tyder på. Det bliver ikke et nemt og komfortabelt liv, hvis det er et liv i efterfølgelse. Tværtimod, så når vi kigger i Bibelen, så bruger Gud brudte mennesker. Han bruger simpelthen brudte mennesker hele vejen igennem Bibelen. Så længe vi forsøger at have styr på det hele, så længe vi har fokus på kompetence, viden, anerkendelse, styrke, så har Gud bare sindssygt svært ved at bruge os. Sådan er det bare. Forbilledet, det er Jesus selv. Han blev virkelig brudt, ikke? Han var Guds egen søn, og han lod sig anholde, undergå tortur, henrettet på en brutal måde for ting, som han ikke havde gjort. Og hvad var grunden til det? Grunden var, at det var nødvendigt for, at Gud kunne bruge ham. Han lagde sit liv i Guds hænder og sagde, bræk mig helt over Gud. Gør mig totalt afhængig af dig. Et andet eksempel i Bibelen, det er en af kirkens grundlæggere og første missionærer, nemlig Paulus. Og han snakker om denne her torn, han havde i kødet, og han siger i 2. Korinther 12 sådan her. Tre gange har jeg bedt Herren om, at den måtte blive fjernet. Men han sagde til mig, min nåde er der nok, for min kraft når sit mål gennem magtesløshed. Derfor vil jeg hellere fremhæve min magtesløshed, for at kraften fra Kristus kan virke gennem mig. Og det, jeg kan love dig, det er, at hvis du hver dag tager dit kors op, som Jesus siger, og som han kalder os til, og så beder den her bøn, bræk mig for dit rige skyld, Gud, så vil der komme til at ske ting og sager. Det er en sindssygt farlig bøn, men det er også en sindssygt effektiv bøn. Det er en Gud, han virkelig svarer på. Og jeg vil bare lige sige, nu kan det godt lyde som om, det gælder bare om at have det så dårligt, man overhovedet kan. Det her, pointen med alt det her, er jo ikke, at vi skal opleve smerte. At Gud ønsker, at vi skal have det skidt eller opleve smerte. Det er ikke det. Gud ønsker ikke, at vi skal gå hele dagen og tænke på alle vores synder, og have det dårligt med os selv, og have dårligt selvværd og sådan noget. Det er ikke det, jeg prøver at sige med den her tale. Det, jeg prøver at sige, det er, at Gud han kan bruge os så meget mere, når vi i menneskelig forstand er blevet brækket over og har fuldstændig overgivet os i hans hænder. Så længe vi tror, vi skal sige, jamen jeg kan selv Gud, så det der sker, og det har jeg dengang oplevet i mit eget liv, det er, at så overlader Gud os til at prøve i egen kraft. Jamen, så prøv du, Thomas. Men gennem brudhed, Guds brudhed, så kan jeg lære at sige, mere af dig Gud, mindre af mig. Kun hvis dit nærvær går med mig, så vil det her lykkes, som Moses han sagde i 2. Mosebog 33. Bræk mig, det er en bøn, vi er nødt til at bede hver dag, hvis vi vil, at Gud han skal virkelig bruge os. Og hvis du sidder og tænker, kan jeg vide, om jeg er blevet brudt af Gud, så er det bedste bud er nok, at det er du ikke. Jeg tror ikke, du vil være i tvivl, umiddelbart. Vi er ikke i tvivl, når Gud han virkelig bryder vores liv og arbejder med os. Og samtidig så er det er ikke sådan en engangsting. Det er ikke sådan noget med, at der er nogen, der har prøvet det, og nogen, der ikke har. Det er noget, som vi vil komme til at opleve igen og igen i løbet af vores liv i forskellige faser. Det er noget, som ligesom foregår i etapper, at Gud han bryder os ned, og vi overgiver os mere til ham.
Så det kan være noget, der kan tage mange år hen over vores liv, hvis vi vandrer med Jesus, hvis vi tør bede den her bøn, så arbejder han med os og arbejder med os. Så det var den anden bøn, bræk mig. Og så kommer vi til den tredje bøn. Den er også ufattelig udfordrende. Men på en måde tror jeg, at de fleste af os, vi er lidt mere bekendt med den her bøn, og har måske bedt den mange gange i forvejen. Nemlig den her bøn, send mig. Problemet er bare, at vi har haft en tendens til at bede, send mig, uden at bede de to første bønner først. I dagens tekst her, som jeg læste, der taler Jesus om, at det at følge ham, det er først og fremmest, at vi lægger vores liv fuldstændig ned for ham. Vi tager vores kors op, at vi dør fra os selv. Han nævner faktisk ikke noget som helst med at tjene eller med at udføre en bestemt opgave for ham overhovedet. Det primære, det er at lægge vores liv ned for ham. Og det andet, det er, at når vi lader os bearbejde Gud, når vi siger, rensag mig, bræk mig over Gud, arbejd med mig, så kan han virkelig sende os ud som hans stedfortræder, med hans budskab. Fordi så har vi selv båret det her kors, så har vi selv mærket, hvad det er for en smerte, hvad det er, Jesus han har gået igennem. Så ved vi, så forstår vi det helt ind i vores inderste. Hvis vi ikke har oplevet de ting, så bliver vi sådan nogle budbringere, der taler om sådan noget, de ikke rigtig forstår. Kender I sådan nogle sælgere, der prøver at sælge noget, som de ikke helt selv har fattet, hvad er for noget? Ikke? Det er fantastisk, der ringer sådan nogle, ja, men det er fordi, altså man kan høre, du aner ikke selv, hvad det her drejer sig om. Så bliver vi sendt ud, fordi det er sådan en pligt, det skal man jo, men ikke fordi vi har en nød inde i hjertet om, at mennesker må opleve Guds rige. Hvis vi ikke først har bedt de to første bønner, så bliver vi budbringere, der hurtigt bliver trætte og distraheret, som mangler mod, som mangler beslutsomhed, som ikke stoler blind på Jesus for, hvad vi skal gøre og sige, og som vigtigst af alt ikke bringer Guds nærvær med os, når vi går. Og hvis du længes efter, hvis du har det her, ej, jeg vil gerne dele min tro med jer, gid jeg havde mere mod, gid jeg havde bare jeg brændt mere for, at andre mennesker skulle høre om Jesus, og jeg ligesom bare ikke kunne lade være. Gid jeg havde mere passion for det her. Så start med de to første bønner. Rensag mig og bræk mig. Inden du beder Gud om at sende dig ud. Fordi forudsætningen for, at vi kan bringe Guds rige til verden, det er, at vi selv bærer Guds rige dybt forankret i vores hjerte. Jesus, han ønsker at sende os til verden. Men han ønsker, at vi skal vandre helt tæt med ham. Johannes 17, der siger Jesus, som du sendte mig til verden, han taler til Gud, som du sendte mig til verden, sender jeg nu dem til verden. Og så siger han så, jeg indvier mig selv til dig, for at de også gennem erkendelse af sandheden må indvie sig helt til dig. De her to ting, de hænger bare sammen. Når du beder alle tre bønner sammen, så bliver bønnen send mig ganske anderledes. Den bliver helt anderledes. Det bliver ikke en pligt. Og du har ikke længere nogen forbehold om, hvad han kan sende dig til, eller hvor han må sende dig hen. Du er heller ikke længere afhængig af, at hvis Gud han skal sende mig, så skal det helst være noget, jeg kan lykkes i. Noget, som ser godt ud, og der er masser af frugter af. Fordi så bliver det at blive sendt ud, der bliver glæden bare det at få lov at gå sammen med ham. Bare det at få lov at have det privilegie at tjene Jesus, at han kalder mig til noget. Så bliver du ikke sendt ud fuld af frygt, men bare fuld af den her overbevisning og glæde det er. At få lov at følge ham. Og i virkeligheden, det jeg snakker om her til sidst, det er det, der er vores vision som kirke. Ikke? Vores vision, det er jo at give det videre. Men i det, i den korte sætning, så ligger der jo det, at der skal være noget at give. Vi skal have noget at give. Vi skal have noget, som vi ikke kan lade være med at give. Vi skal lade os forvandle, inden vi kan give noget til nogen. Og min oplevelse er bare, at jo dybere vi går med Gud selv hver især, desto mere kan Gud bruge os til at give sit rige til hele verden.
Og det er frivilligt, som Jesus han starter med at sige. Der er ikke nogen, der kan vælge at følge Gud 100% ud over dig selv for dig. Der er ikke nogen, der kan vælge det for dig. Jeg kan ikke overbevise dig om, at nu skal du gå all in på Jesus og give dig hen. Det er kun dig, der kan tage den beslutning. Okay, jeg vil det her 100%. Det er dig selv, der må ligesom bære den her længsel efter noget mere med Jesus. Noget dybere efter et eventyr. Det er dig, der må gøre et valg. Men der er ikke nogen tvivl om, hvad dealen er. Lad være med at sige, at jeg følger Jesus, og så gør dealen til noget andet. Lad være med at lade som om, det kan blive sådan en sidebeskæftigelse. Hvis du siger ja, så ved du, hvad dealen det er. Det er 100%. Jesus kalder os til at fornægte os selv, tage vores kors op, og simpelthen miste vores liv til fordel for ham. Så jeg tror i dag, at i stedet for at bede kedelige, selvcentrerede bønner, som bare bliver det samme dag efter dag, så kalder Jesus dig til at bede de her tre farlige bønner, men effektive bønner. Rensag mig, bræk mig, send mig. Lad os bede. Jesus, vi stiller os til rådighed for dig nu. Vi beder om, at du vil komme og møde os. Jeg beder for dem, som længes efter en mere autentisk forhold til dig, en dybere relation til dig. Jeg beder for dem, som længes efter mere passion. Dem, som længes efter at komme ind i din eventyrlige liv med dig, hvor vi følger dig hver dag. Og far, jeg beder for, uanset hvad det er, der holder os tilbage, at så vil du hjælpe os, hvis det er frygt. Måske er det mangel på energi og overskud, eller ubeslutsomhed. Måske er det praktiske omstændigheder, travlhed, børn, andre ting, der bare fylder enormt meget. Far, jeg beder om, du vil hjælpe os til at finde ud af, hvordan kan vi følge efter dig 100% til at åbne op for det. Og far, jeg beder om, at der må være mange den her uge, som beder de her bønner, rensag mig, bræk mig over og send mig. Far, jeg beder om, vi må ikke være udsendinge, som ikke selv har forstået, hvad Guds rige er. Vi ikke må være udsendinge af pligt, men vi må være din familie, dit folk, som går ud med Guds rige, fordi det har fyldt os op. Fordi vi selv er synderbrudt af dig. Hvis du ser med i dag, og måske ikke er helt sikker på, om du overhovedet har sagt ja til et liv med Jesus, er du i tvivl om, er jeg Guds barn, og har jeg egentlig inviteret ham ind i mit liv? Eller du måske bare har været ude på en rejse, og har brug for at komme tilbage til ham, og dedikere dig selv til ham igen, så vil jeg bare lige give dig mulighed for det nu. Bare der, hvor du sidder og ser det her, bare bed med på min bøn. Du kan måske lægge en hånd på din bryst, eller gøre en anden for lige at markere, det er det mig. Og så vil jeg bede om, at Gud han tager imod dig. Så Jesus, vi beder, at du vil tage imod enhver, som lytter med her, og som har brug for at få fornyet deres forhold til dig, eller som måske aldrig rigtig har haft en relation med dig. Jeg beder om, du vil komme og møde dem nu. Tag imod dem. Tak fordi du lover, at du møder os altid med omsorg først, med kærlighed. Tak fordi du er gået i døden for at tilgive os for alle vores synder, alt hvad der er af mørke i vores liv. Og tak fordi du lover, at du vil give os Helligånden, så jeg beder bare for dig at modtage Helligånden i Jesu navn lige nu. Guds nærvær må komme over dig. Og jeg beder om, du må gå ind i en relation med ham på ny, som forvandler dit liv. Og så beder jeg også for dig, som har lyst til at træde ind i det her, jeg har talt om i dag. Og jeg vil bare sige, du kan godt
beslutte dig nu og sige, det er noget, jeg vil. Men det, du egentlig skal gøre, det er i den her uge, så skal du bede de her bønner. Tag måske en bøn om dagen af de her tre, og bede til Gud og se, hvad han vil gøre i dit liv. Det glæder jeg mig til at høre historier om her i løbet af de næste par uger. Nu fortsætter vi gudstjenesten med at tilbede her til sidst, og så slutter vi af om nogle minutter.
det var vores gudstjeneste dag. Jeg håber, I har nydt det, og så håber jeg bare, at I får en rigtig god søndag. Og husk, at der er kirkekaffegåtur her klokken 1 nede i Munkemose, og så er der jo watch party i aften klokken 8. Jeg håber, vi ses derude. God søndag.